så får vi lige lidt mere. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 8.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Så får vi lige lov til at se min marsvin Bella, som sover. Det er derfor, I ikke kan se hende. Det er fordi, hun er inde i sit hus, og hun sover. Og vi får lige Isabella og Freja med dem og nisserne. Blev præsenteret i samarbejde med Virusmart aktivitetstracker fra Garmin. Til de største øjeblikke 2015. Det er sådan der. Med de største bedrifter. De største historier.